Hvad så det allesammen? Det er Kopetis her, og velkommen tilbage til endnu et afsnit inde fra Nordland. I dag kommer vi til at arbejde videre på basen, og når jeg siger arbejde videre på basen, så mener jeg altså, at vi får gjort et godt... Ja, jeg vil sige, at vi kommer godt fra land. Men i hvert fald, drenge og piger, hvis I er nye på kanalen, så håber jeg selvfølgelig, at I subscriber. Hvis I kunne tænke jer at se mere Nordland, så håber jeg selvfølgelig, at I smider videoen et like. Men ellers længe jer tilbage og nyd resten af det her afsnit. Jeg er så småt begyndt at grave ud nede i de her huller. Jeg tænker, vi starter ud med bare lige at få gravet et enkelt ud, før vi begynder at placere glas. Og vi skal selvfølgelig også have lavet væggene færdige, sådan så de bliver ført videre ned. Der graver jeg dog ikke ud endnu, hvilket jeg måske egentlig burde, men jeg er lidt nervøs for, at der begynder at sive vand ind. Så det kan godt være, at jeg måske lige venter, til jeg har... noget hvid concrete på plads, som vi kan fylde ind. Men i mellemtiden, så skal jeg i hvert fald bare lige have gravet det her ud. Jeg tænker, vi graver det ned til det her lag, som er 37. Jeg er lidt i tvivl, om vi skal grave det længere ned. Men jeg tænker i hvert fald bare lige at få startet med en af de her bokse, før vi ligesom giver os i kast. Fordi det vil være lidt dumt, jeg graver dem alle sammen ud, hvis det er, så finder jeg ud af, jeg kan ikke lide det eller et eller andet tosset. Så derfor så tænker jeg bare, at vi starter ud med den ene, og så må vi altid tage det derfra, tænker jeg. Jeg er lige nu i gang med at lave en hel masse hvid farve, fordi vi skal overraskende nok, det var måske lidt dumt at placere den der, vi skal overraskende nok bruge rigtig meget mere concrete, og det er så heldigt, at jeg har en del mere gravel. Jeg har 3 shulker boxes fyldt med gravel. Men jeg har været så smart at smelte alt mit sand om til glas, med undtagelse af den her ene shulkerbox. Så ja, I kan nok regne ud. Vi skal nok ud og mine noget mere sand, fordi det er lidt dumt, at jeg har lavet det hele om. Men det var jo smart på det tidspunkt, hvor jeg gjorde det, fordi at jeg skal bruge en masse glas, men jeg skal også bruge en masse af det her concrete. Men det er det ikke så svært at lave. Det der bliver svært, det bliver, når det er, vi skal lave det hele om til... Ja, det er solide concrete lige nu, der er det sådan, så bliver det sådan, ja, så falder det ned. Og lige så snart det kommer i vand, så bliver det sådan hardened og hårdt og sådan noget der. Og det er selvfølgelig meget smart, men det kræver lige lidt arbejde. Så det skal jeg også lige have fået gjort, tænker jeg, på et eller andet tidspunkt. Men vi starter bare lige ud med at få lavet alt det her. Så har jeg altså fået gravet det hele ned til det samme lag. Og så har jeg altså fået fyldt de her vægge ud. Så det nu er hele vejen ned til lager 37. Jeg tænker, vi kommer til at bevare det på lager 37. Men nogle ting, jeg har lært efter at have gravet det her ud og fyldt væggene ud og sådan noget, det er, i takt med, at man graver ned, vil det måske være en god idé at fylde ud, fordi... Ja, det tager længere tid på den her måde. Og så kan man lige så godt bare grave det ud med det samme, når det er, man graver ned af. I stedet for, at jeg gravede det hele ud indvendigt, og så bagefter grave den ydre væg ned. Det behøver man ikke. Det er ret fjollet. Det er dobbelt arbejde. Det behøver vi ikke. Vi har haft nok arbejde i det her. Men i sidste afsnit, der spurgte jeg jer, hvilken farve vores tågeglas skal være. Og jeg er faktisk lidt kommet på den geniale idé. Det vil da være smart, hvis vi nu farvekoder det alt efter, hvad der skal være i de enkelte rum. Og den primære ting, der skal være i det her rum, umiddelbart er min plan, at der skal være et portalrum herinde, hvor det er, at der så går veje ud til alle de 4 andre her. Så jeg tænker nemlig, at den første her skal være sådan lilla, purple, whatever det hedder. Og jeg opdagede, at der var en fakkel der. Hvorfor er der en fakkel her? Der er sådan en ensom lille fakkel, der ikke behøver at være der. Så næste gang, jeg flyver forbi, så skal jeg lige huske at få den klappet ind på siden af hovedet, så den falder ned. Ej, det var måske lige lidt voldsomt. Jeg skal bare have taget faklen ned. Det er det, jeg prøver at sige. Men jeg er lidt i tvivl, om vi skal fjerne det her lag også, og så fylde det ud med en eller anden blok. Jeg ved bare ikke lige helt, hvilken blok det skulle være. Fordi vi kommer alligevel til at lave det der glastog. Så ja, det kan godt være, at man ikke kommer til at se det, men jeg tænker alligevel, at man kommer til at kunne ane det igennem. Så derfor så tænker jeg, at vi fjerner det hele her, og så laver det en ensfarvet baggrund. Jeg ved bare ikke lige helt hvad. Det kan også godt være, at man måske bare skulle lave den farve glas.
Altså, jeg tror måske lige, jeg bliver nødt til at teste det i sådan en creative verden. Først for lige at finde ud af, hvad man skal gøre. Men jeg tænker måske bare at lave concrete af den farve, som glasset skal være. Så den her, den skulle selvfølgelig være lilla, tænker jeg, fordi der skal være et portalrum. Jeg ved ikke rigtigt, om man kan kalde det et portalrum, fordi der skal bare være en portal i midten, og så skal der være 5-6 veje, der fører ud til de andre kuber. Kan man kalde det en kube? Jeg ved det ikke. Så jeg tænker, at vi laver det her rum lilla. Men det kan også godt være, der kommer til at være flere ting end bare en portal. Det ved jeg ikke helt endnu, men det finder vi nok ud af hen ad vejen. Hvis der jeg har nogle idéer til ting, vi eventuelt skal have. Jeg tænker, vi laver en grøn afdeling, hvor vi kommer til at have farme eller et eller andet. Noget i den stil i hvert fald, det kunne i hvert fald være en mulighed. Men hvis der jeg har nogle idéer til farver, vi skal have, så må I hjertens gerne smide det som en kommentar. Jeg tænker, vi skal have villagers et sted. Jeg ved ikke, hvilken farve villagers vil kunne gå godt sammen med. Altså, de er jo vel også sådan lidt purple, fordi det er sådan... Ja, det ved jeg ikke, magisk eller sådan noget. Og så kunne jeg også godt tænke mig at have sådan et brewery, hvor det er, vi laver potions eller et eller andet. Så der skal vi også have en farve. Det kan egentlig også godt være, at lilla bare passer godt til alt. Det ved jeg ikke. Er det bare mig? Jeg synes bare, det klinger godt til sådan noget lidt magisk og overnaturligt. Det kan også være rød. Nej, jeg ved det ikke. Men jeg tænker i hvert fald lige, vi starter ud med at lave denne her inden. Og så kan vi tage stilling til det efterfølgende. Men jeg skal lige ind og teste lidt, for at se, hvordan det vil se ud, hvis der man har en blok i bunden, som er en anden farve, eller som er samme farve som glasset, og hvor mange lag glas vi skal have. Fordi vi har 6 kister, 3 double chest med glas, og jeg tvivler på, at det er tilnærmelsesvis nok. Så det kan godt være, at vi kommer helt sikkert til at skulle farme en masse mere. Men jeg tænker i hvert fald lige, det kan være en start i hvert fald. Jeg er altså lige nu inde i en testverden for at se, hvordan det her det vil se ud. Jeg ved ikke helt, hvor mange lag det her er, men det er den her effekt, jeg går efter, så det ligner, at der ikke er noget nede i bunden. Så det her, det er et lag glas, 2, 3, 6, 7 lag glas. Så vi skal bruge rimelig meget glas, men spørgsmålet er lidt, hvor dybt det egentlig behøver at være. Altså det her, det er næsten samme effekt. Det er det for lidt. Det kan godt være, vi bliver nødt til at have 7 lag glas, for at det giver den der effekt. Det er rigtig meget glas, men vi skal virkelig bruge meget glas. Meget mere, end jeg havde forventet og antaget til at starte med. Og det betyder så også, at vi skal lave en hel del mere concrete i en anden farve. Nemlig purple. Så det tænker jeg lige at give mig i kast med, så vi kan lave det nederste lag. Purple. Og så skal vi ellers i gang med at placere vores glas. Så har jeg endelig fået placeret alt det her purple concrete powder. Og så mangler vi bare at placere vand. Og jeg håber lidt, at vi ikke fortryder det her, fordi når vi først har placeret vandet, så er der altså ikke nogen vej tilbage. Eller det er der, vi kan selvfølgelig mine det hele op igen. Men vi skal selvfølgelig bare få lavet det hele om. Og så bagefter, så skal vi begynde på glasset. Men jeg har lige fundet ud af, at hvis vi går ind her i statistik og finder purple concrete et eller andet sted her, så kan I se, at vi har placeret 1349. Selvfølgelig har jeg måske placeret nogen forkert, men det vil i hvert fald sige, at der er 1300, sådan cirka i grove træk, per lag. Og hvis der vi dividerer 1300 med 64, så får vi altså 20,31. Hvilket vil sige, at vi bruger 20 stacks per lag. Det er rigtig meget. Det er rigtig, rigtig meget. Og jeg tror ikke, vi har nok glas til det her projekt. Så vi skal i hvert fald helt afgjort ud og mine en hel masse mere sand og gravel. Vi skal bruge rigtig meget sand, vi skal bruge rigtig meget gravel, så det kommer nok til at være noget, jeg kommer til at livestream på et tidspunkt, så det kan I selvfølgelig se frem til, men jeg tænker i hvert fald lige, vi får startet ud med at få lavet det første her, det her kammer, og så kan vi selvfølgelig se, hvordan det ser ud, og om hvordan vi skal gøre fremadrettet, men det er i hvert fald 20 stakke blokke. Det kan ikke passe. Kan det passe? Det må passe. Det er rigtig meget per lag. Og vi skal lave... Holy! Vi skal lave 7 lag glas. 7 gange 20, det er... Wow, det er 140. Det er virkelig meget glas. Jamen, jeg glæder mig da til at se resultatet, men det betyder også, at vi skal bruge rigtig meget det her purple, så jeg tror i hvert fald, jeg skal have skaffet mig noget mere lapis. Det er lidt gået op for mig, at vi nok også kommer til at få brug for uld. Og eftersom jeg ikke har sat en uldfarm op herinde, hvilket... Ja, det ved jeg ikke. Det kunne godt være, jeg måske skulle have gjort det. Men jeg ved i hvert fald, at Isco han har, og jeg har spurgt om lov til at købe noget af ham, fordi han ikke har en shop. Og han sagde altså 1 diamond per stack.
Og det, tænker jeg, er en meget fair pris. Så skal vi så bare lige prøve at se, om vi eventuelt kan finde det, fordi han har en rimelig rodet base. Eller den er ikke rodet, den er rimelig kæmpestor. Og jeg kan ikke komme ud sådan der. Derovre, der har vi hans forfarm, og det ser ud til at køre meget godt. Men vi skal så lige have fundet ud af, hvor han har sit uld henne. Tænker, det må være herover et sted. Okay, så alting er sådan farvekodet. Jeg tror, at planen er, at han skal prøve at skaffe hoveder af alle blokkene. Og måden, vi får dem på, det er ved at trade med Wandering Traders. De tilbyder nogle enkelte blokke, som man kan handle, og ja, så kan man købe dem. Og dem har han tænkt sig at bruge til sit opbevaringsrum. Men vi skal stadig lige prøve at se, om vi kan finde noget uld. Det ser ud til, at der er uld her. Purple Wool, han sagde en diamond per stack. Jeg tænker, vi køber tre. Jeg ved ikke helt, hvor vi skal gøre diamanterne henne. Han må vel også have diamantblokke. Diamantblokke, det der. Og der, der står der diamond. Okay. Så jeg smider dem bare herind til ham, tænker jeg. Det er sikkert meget fint. Det, som det er, vi skal bruge ulden til, det er, at vi skal lave nogle carpets. Fordi... Åh, jeg glemte den fakkel igen. Åh, noller. Vi skal... Oha, det der, det er ikke godt, det der. Det er overhovedet ikke godt. Sådan der. Så den ged barberet. Vi skal nemlig gøre sådan her. Og så skal vi herned og placere en fakkel og placere et stykke carpet. Simpelthen for, at der ikke spawner noget hernede. Fordi jeg har nemlig... Ja, I har nok regnet ud. Jeg ved ikke rigtig, hvordan man lavede det der glass-toe-effekt. Så jeg har set en tutorial, og der skal altså være et luftrum nede i bunden. Og for, at der ikke spawner noget, så placerer man lys. Og for, at det ser sådan lidt mere gloomy ud, så placerer vi lys og carpet henover os, så der man ikke kan se lyset, tænker jeg. Så har jeg altså endelig fået smidt alt glasset ind, og jeg synes selv, at det er blevet rigtig, rigtig fint. Selvfølgelig er der ikke så meget højde op, men jeg har altså tænkt mig at lave dem her måske i hvert fald minimum dobbelt så høje, som de er lige nu. Så det vil altså sige, at det her det kommer til at være rigtig fint afstand. Og jeg er rigtig glad for, at jeg valgte ikke at grave det hele vejen ned til bedrock, fordi så tror jeg virkelig aldrig, vi var blevet færdige. Men jeg snakkede om, at der muligvis skulle være en netherportal herinde i det her rum. Og det har jeg selvfølgelig tænkt mig, at vi skal prøve at se, hvordan vi kunne blive i dag. Så jeg har faktisk været inde og... Jeg er ikke rigtig design, fordi måden jeg designede min base, hvis man kan sige det, det var, at jeg gik ind i Photoshop, og så lavede jeg nogle af de her polygoner, eller hexagoner hedder det nok. Og jeg har gjort noget tilsvarende den her gang, for ligesom at få styr på, hvor vi skal have vores portal. Så jeg tænker bare, at vi går i gang med at placere blokke, og så ser vi, hvordan det kommer til at blive. Det eneste, jeg er lidt i tvivl om, det er, hvor vi skal placere den. Jeg kunne godt tænke mig måske at placere den. Ja, måske egentlig i højde med vandet, så hernede. Så lad os lige prøve at tage et kig på, hvordan det her det ser ud. Det bliver sådan her, tænkte jeg. Så kunne man lave en lille platform her i midten, hvor vi kunne have en portal til at stå. Det tænker jeg i hvert fald kunne være meget fint. De her sten-ting tænker jeg ikke, vi skal have. Dem skal vi selvfølgelig lige have fjernet. Men jeg tror, det her det kunne være meget pænt. Jeg er dog ikke helt sikker på, hvilket design vi skal køre med herinde. Jeg kunne godt tænke mig måske at køre det her lilla af. Tema lidt mere igennem, sådan så der vi også har lidt mere lilla inkorporeret i vores designs. Vi skal selvfølgelig også have nogle veje, som går ud til de andre, og der havde jeg lidt overvejet, om man skulle have en vej, der går herfra, den her vej, og selvfølgelig herfra, den her vej. Ja, I har nok fanget det. En fra hver vej, som går, eller en fra alle de her sider, som går ud til hver sin af dem her. Men jeg har ikke helt styr på, hvilket design vi skal gå med der endnu. Så det kunne godt være, at vi måske skulle få styr på det på et eller andet tidspunkt. Jeg har måske ikke rigtig fået vist det her i dybden, men jeg synes egentlig, det er blevet meget pænt. Man kan ikke rigtig se. Altså, jeg har placeret carpet dernede. Man kan måske lige ane det lidt, hvis der man har rigtig gode øjne. Men lige så snart man kommer derop, så ser man det ikke. Og det synes jeg egentlig giver en meget fin effekt. Det var egentlig det, jeg gik efter. Jeg så lidt forskellige tutorials på, hvordan man kunne gøre det, og nogen vekslede mellem to forskellige farver. Men så skulle vi så også bruge dobbelt så meget glas, og jeg tror egentlig, det her det giver sådan lidt bedre effekt på en eller anden måde, fordi det ligesom fader lidt bedre ud, tænker jeg. Men det tog i hvert fald rigtig meget glas, cirka 140 stacks, 147 hvis jeg skal være mere præcis. Så det er altså rimelig meget glas, så vi skal i hvert fald bruge en hel del mere. Men jeg tror i hvert fald, det her
nok skal gå hen og blive rigtig, rigtig spændende. Jeg har ikke helt styr på, hvordan det skal se ud endnu. Jeg ved bare, at det der, det er formen, hvor vi skal have en netterportal stående i midten. Fordi jeg efterhånden ved at være rigtig træt af at skulle flyve hele vejen hen til Anders for at tage en netterportal. Det kunne være måske, at det ville være lidt rart at få vores egen. Også fordi nu er vi efterhånden ved at nå til et punkt, hvor det er, at det måske vil være på tide at få vores egen portal. Også fordi at det er sådan rimelig langt at flyve den vej, bare for at tage en nether, for så at flyve tilbage igen. Før jeg havde Elytra, så gik jeg hele vejen. Ja, det er ret dumt. Jeg skulle bare have lavet en netherportal, men jeg er sådan, ah, det er lige meget, det er ikke særlig langt. Og det er ret langt. Eller det er ikke ret langt, det er bare sådan ligegyldig tid at bruge på det samme. Ja. Jeg ved ikke, hvorfor jeg snakker om det. Vi skal have designet det her. Jeg kunne godt tænke mig at få smækket en portal ind i midten. Men jeg er lidt i tvivl, om vi skal have sådan fire almindelige størrelser stående sådan i en firkant, eller om vi skal prøve at lave en lidt større en. Det kan også godt være, at vi bare skulle starte ud med en enkelt portal, sådan så det er, at vi har muligheden for at tage til og fra vores base. Men jeg er lidt i tvivl, om vi skal bruge glas i gulvet. Det kunne egentlig sikkert se meget pænt ud, hvis vi brugte glas. Jeg kunne måske godt tænke mig at få prøvet at bruge lidt mere glas, end jeg normalt gør. Jeg ved godt, at jeg allerede nu har brugt 150 stakke glas bare til det her projekt. Men det kunne godt være, at... Og vi havde det på os. Men det kunne godt være, at det måske alligevel ville være interessant at prøve at bruge nogle... Altså, jeg har prøvet at bruge nogle ressourcer, som jeg normalt ikke bruger. Normalt så bruger jeg rigtig meget, stone brick og sten generelt. Og det tror jeg måske er meget sundt. Nu ved jeg godt, at concrete vel også er en form for sten. Det er beton, tænker jeg. Men det er ikke det samme. Yes. Så kunne man måske i virkeligheden lave nogle mønstre i det her. Måske noget concrete mønster eller et eller andet. Jeg havde egentlig også overvejet, om vi skulle til at prøve at bruge noget mere quartz, men det er igen en af de der blokke, man bruger en hel del. Så jeg ved det ikke helt. Men tror jeg, det kunne gå hen og blive meget fint. Så skal vi bare lige have en portal. Jeg tænker, vi laver en midlertidig portal. Bare en enkelt portal til at starte med, for ligesom at se, hvordan det ville se ud, hvis det var, vi havde en portal til at stå her i midten. Jeg ved heller ikke rigtigt, om jeg er så stor fan af det her glas heroppe. Og før der er nogen, der spørger, så bruger jeg Connected Textures med Optifine, som gør, at mit glas connecter på den her måde, så der ikke er en ramme på hver enkelt. Det gør, at det ser lidt pænere ud. Det gør selvfølgelig også, at folk, der ikke har Optifine og ser det her, det vil se lidt anderledes ud for dem. Men et eller andet sted, så bygger jeg basen for min egen skyld og ikke for andres. Så derfor så tænker jeg, at det skal se pænt ud for mig, og så kan det godt være, at jeg måske har lidt... forskellige ting, som andre måske ikke nødvendigvis har, men jeg tror faktisk, de fleste, der spiller herinde, har Optifine, så det er nok meget fint alligevel. Men hvis det var, I skulle have det spørgsmål, så tænker jeg, at det er besvaret nu. Det kan godt være, at det der glas oppe på platformen måske ikke er det bedste. Det kan godt være, at vi fjerner det igen. Jeg tænker i hvert fald lige, I kan melde tilbage, hvad I synes, og jeg nævnte også, at hvis det var, I havde idéer til andre farvekombinationer, til andre rum, så må I meget gerne smide det som en kommentar. Men det kan godt være, at altså, jeg synes, purple ser rigtig fin ud, og jeg synes, det er en fed farve. Men man kunne jo selvfølgelig godt have noget grønt farve over et sted, hvor der måske var lidt mere farme eller et eller andet. I må i hvert fald gerne komme med forslag til farver og kombinationer og sådan noget der, som kunne fungere godt sammen, tænker jeg. Men jeg tænker i hvert fald lige, vi får smækket en netherportal op her, og så linket den op med dem i nether, så det er, vi kan komme til og fra lidt hurtigere. Så lad os prøve at teste, om det her det virker. Det skulle meget gerne linke op med den portal, jeg har bygget hjemme i min base. Og jeg er altså temmelig meget kommet frem til, det her glas, der er her, det skal ikke være glas, det skal være noget andet. Men jeg ved ikke helt hvad, måske, jeg ved det ikke helt endnu, det må vi lige finde ud af på et andet tidspunkt. Men i hvert fald, så synes jeg, at det her, det er gået hen og blevet rigtig, rigtig fint. Jeg kan rigtig godt lide det der glas. Jeg har lige hurtigt prøvet at regne på, hvis der er, vi bruger 140 stacks glas per kube, hexagon, whatever vi kalder dem, så skal vi altså bruge 882 stakke glas, hvilket svarer til 32,6 shulker boxes med glas. Hvilket vil sige, at vi skal bruge en hel del glas. Så jeg tænker altså lige at smutte ud i en ørken og få fyldt de her fire shulker boxes med sand. Det er måske ikke helt 33, men det er da i hvert fald en start. Og prøv at se der, vi har en portal nu. Ah, men det er jo skønt. Men nu kan jeg så ikke finde rundt i forhold til, fordi jeg er vant til at komme ud et andet sted. Åh, det er dumt.
Vi er altså ved at få smadret en hel del sand. Jeg tror, vi er på vores tredje shulkerboksen nu. Hvis jeg ikke tager helt fejl. Så vi er alligevel nået et okay stykke. Men min skovl er desværre ved at gå i stykker, så jeg tror, vi bliver nødt til at holde en lille pause fra det her snart. Men jeg er i hvert fald meget fint tilfreds med dagens høst af sand. Vi nåede op på næsten 3 shulkerboxes. Det er altså, hvis man fortsætter med 3 om dagen, så er det kun 11 dage. Men man kan så også tage mere end 3 på en dag. Men nu har vi været i gang i rigtig lang tid med det her afsnit, så jeg tænker bare lige, vi får taget tilbage til basen en gang, og lige smidt det i vores lille smelter, vi lavede i sidste afsnit. Så jeg tænker egentlig bare, vi får smækket det ind i her. Og det er ikke den mest effektive smelter, det er det ikke. Det er jeg godt klar over, men det er heldigvis godt nok til vores forbrug. Det eneste lille minus, skulle jeg til at sige, kæmpe minus, det er, at vi nok ikke rigtig har nok kul til at lave det her nummer. Så vi skal nok have en bedre kilde af brændstof end kul. Og der må jeg indrømme, jeg ved ikke rigtig, hvordan man laver en effektiv bambusvarm, så det skal jeg nok have kigget på, hvordan vi kan gøre på et eller andet tidspunkt, for vi skal bruge rigtig meget glas. Og ja, det er helt tossede mængder af glas, vi skal bruge. Og vi er allerede nu begyndt at være nødsaget til at tage kul fra andre kister, eller furnace, for at have nok. Så spændende. Det her er et projekt, der er dømt til at gå galt. Yes. Det var alt, hvad vi kunne få sparket gang i. Jamen altså, vi mangler virkelig meget kul. Så det er selvfølgelig super fedt. Eller ikke nødvendigvis kul. Noget, vi kan brænde. Så det er ikke så godt. Jeg har lige lidt... det er for dumt. Det er for tyndt, det her. Og vi har lidt kul her, vi kan lave om, hvis der vi ved det. Det tænker jeg lige, vi får gjort, så vi bare lige kan få sparket lidt mere i gang. Men det her, det er overhovedet ikke tæt på at være nok i forhold til, hvad vi skal bruge. Men altså, jeg tænker, det er en start. Så vi fik det i hvert fald lige gang i et par stykker, men vi har ikke rigtig nok til at holde den kørende. Men det er jo alt fint nok for nu. Men drenge og piger, jeg håber virkelig, I har nydt at se med på det her afsnit. Og hvis da I har det, så håber jeg selvfølgelig, at I smider videoen et like. Og hvis I kunne tænke jer at se mere, så håber jeg selvfølgelig også, at I subscriber, fordi ellers så får I nok svært ved at se mere. Men i hvert fald, vi ses næste gang. Hej.